Hej, jeg vil med den her video starte min gennemgang af Efeserbrevet. Og i dag der skal vi læse Efeserbrevet kapitel 1, vers 1-4. Men inden vi lige kommer dertil, så er der lige et par ting, man måske godt lige kunne have gavn af at lige at vide omkring Efeserbrevet. Så mange af Paulus' breve, det er sådan nogle breve, hvor der bliver taget hånd om en særlig sag eller et særligt problem. Men det her brev, det bærer mere præg af, at det er et brev, som er sendt rundt som en generel rundskrivelse til en række menigheder i Lilleasien. Og så er det tænkt, at det skulle læses op, når det sådan kom rundt til de forskellige menigheder. Efeserbrevet, og det stykke, jeg skal starte med at læse i dag, det er kendt for, at det bryder ud i sådan en lang sammenhængende tekst fra næsten vers 1, men lige lidt ind. Og så ind til vers 14. Og det lidt sjove ved den del af teksten, det er, at der er i hvert fald nogen, der siger, at i den originale tekst, der er der ingen punktummer, der er der ingen ophold. Det er næsten sådan ren snak uden stop, fordi at her vil begejstringen og glæden over Guds frelsesplan slet ikke stoppe eller tage nogen ende. Men lad os prøve at kigge på det og se, hvad vi kan finde frem. Og jeg gør ligesom jeg har gjort i tidligere videoer. Jeg stopper lidt op undervejs i teksten og kommenterer på et par ting. Og så håber jeg, at det må gøre godt for dig, der lytter, og at du må kunne tage noget med dig. Jeg læser i den hverdagsdanske udgave af Bibelen fra Skandinavia, hvis man har lyst til at selv at kunne læse med der. Yes. Der står sådan her: kære trofaste medkristne i Efesos. Dette brev er fra Paulus, der ved Guds vilje er blevet apostel i tjenesten for Jesus Kristus. Nåde være med jer, og fred fra Gud Fader og fra Herren Jesus Kristus. Det er sådan en standard, stort set indgangshilsen. Og det jeg lægger mærke til, det er igen og igen i Paulus' breve, så bliver der talt om i positive vendinger omkring den menighed, han skriver sig til. Han har ikke travlt med lige at slå i hovedet fra starten af, men han siger: kære trofaste medkristne. Han siger: hey, vi er på samme hold, og jeg ser jer som trofaste. Og så kommer der den her lange lovprisning, den her hyldest, som egentlig ikke har nogen stop i sig, men jeg stopper nok lige op alligevel et par gange, fordi på dansk, så er der trods alt nogle punktummer i den. Der står sådan her: vi takker og priser Gud, som er far til vor Herre Jesus Kristus. Han har jo gennem Kristus velsignet os med alle himlens åndelige velsignelser. Allerede i tidernes morgen besluttede Gud på grund af sin kærlighed og efter sin egen fuldkomne plan, at han gennem Jesus Kristus ville gøre os til sine børn. Endnu før han grundlagde universet, udvalgte han os til at få lov at stå som renset og skyldfri foran ham i kraft af, hvad Kristus ville gøre for os. Og nu priser vi Gud for den fantastiske nåde, han viste imod os ved at ofre sin elskede søn. Det vi lige får at vide her i starten, det er, at det er ved at takke og prise Gud, for han har haft en fantastisk plan. Og den her plan om, at Gud vil skabe mulighed for fællesskab med os, med ham, for os, den har været der fra tidernes morgen. Endnu før universet blev grundlagt, så har det været Guds intention om, at den her plan, den skulle effektueres. Står der: da Kristus døde i vores sted, blev vi løskøbt. Vi blev købt fri, og alle vores synder tilgivet. Så storslået er Guds nåde. Den udøste han over os i rigt mål, til lige med al mulig visdom og indsigt. Han besluttede af egen fri vilje at gøre os bekendt med det mysterium, som hans frelsesplan hidtil har været. Når tiden er inde, vil han fuldføre sin plan ved at lægge alle ting i himlen og på jorden ind under Kristi herredømme. Gud gennemfører alt, hvad han har sat sig for, og han har for længst bestemt, at vi gennem Kristus skulle blive hans ejendomsfolk. Så det tales om her, at ved at Jesus gik i vores sted
og betale for vores fejl, hvilket jo er sådan et paradoks, som vi nok aldrig helt kommer til at forstå, det her med, at der er en, der er villig til at betale for andres fejl. Så blev vi løskøbt. Så blev vi købt fri af det, der binder os, som hindrer os i at kunne have fællesskab med Gud. Og så siger han, så storslået er Guds nåde, at det her, det kunne ske. Og så står der, at det var af egen fri vilje. Gud var ikke presset til noget af det, han gjorde. Der var ikke noget, der bandt ham til at have den her tilgang til os mennesker. Der var ikke noget, der tvang ham til det. Men det var af hans egen fri vilje. Og på tilsvarende vis, så har vi også mulighed for af egen fri vilje at tage imod det her, den her løskøbelse. Og så taler han lidt videre omkring det her med, at jøderne, de har jo i en anden grad kendt til det her, at der vil, at Gud vil gribe ind, og det har de længtes efter. Og der siger han på den her måde her, vi jøder har i lang tid set frem til, at Messias skulle komme en dag, og nu kan vi fryde os over hans herlige frelsesplan. Så han siger, at jøderne de har i lang tid set frem mod det. De har set det i profetierne, at der var noget, der skulle komme. De har ikke helt vidst, hvordan det skulle være, men de har ventet på det med længsel. Og da de møder Jesus, så er et af spørgsmålene også, mon han er den ventende, den ventede Messias. Mon han er den, vi venter på. Så de har ventet, og nu er det sket. Men så siger han videre om alle dem, der ikke er jøder. Men også I ikke jøder har hørt sandhedens ord og budskabet om frelse. Det er ligesom kommet til os også. Det var ikke forbeholdt jøderne alene. I Abrahams velsignelse i det gamle testamente, der møder vi også den her tanke med, at der står, i ham skal alle jordens slægter velsignes. Det her løfte om, at det ikke kun skulle gælde jøderne. Der skulle banes vej igennem jøderne, men det var ikke kun til jøderne. Og så står der, I er kommet til tro på Kristus og er blevet beseglet med Helligånden, som Gud lovede at sende. Helligånden giver os en forsmag på alt det, vi vil få i eje, når vi som Guds ejendomsfolk opnår den endelige befrielse. Og så slutter han af med, lad os lovprise den herlige Gud, vi har. Så vi har hørt og haft mulighed for at høre sandhedens ord, og det har vi stadigvæk i dag, når vi læser blandt andet det her. Og så når vi kommer til tro, når vi tager imod i tro, det evangeliet præsenterer for os, de gode nyheder, at Jesus gav sit liv for os, og at han har bandt vej for, at vi kan have fællesskab med ham. Så står der, at når vi bliver taget imod i tro, så er vi blevet beseglet med Helligånden, som Gud lovede at sende. Det vil sige, at Helligånden har taget bolig i vores hjerter, og Helligånden virker og taler til vores hjerter og virker igennem os. Og så ser der, den måde, den virker igennem, det gør, at vi via Helligånden på en måde har fået det, som han taler om, en forsmag på alt det, som vi vil få i eje. Altså vi har fået en lille bitte fli af, hvad det er, Gud han gerne vil give os og velsigne os med. Så der er altså en smule af Guds rige, der er brudt igennem her på jorden allerede nu. Og i kristens sammenhæng, der taler vi om, at det her med, at det er her allerede, men endnu ikke Guds rige. Fordi en gang så skal Jesus komme igen og genoprette alt. Og så er det ham, der er Guds rige, det er brudt helt igennem. Men der er et eller andet, der er her allerede. Og det mærker vi ved, at vi er blevet beseglet med Helligånden, enhver der tror. Og det betyder også, at når vi læser skriften, så oplever vi, at den kan inspirere os, opmuntre os, belære os. Det er ikke bare en anden gammel støvet tekst, men den kan bringe liv til os, også i dag. Og den kan kalde noget frem i os, også i dag. Og det er der jo grund til at bede om, at den må gøre. Lad os bede sammen. Kære far, jeg beder dig om, at du vil bringe liv hos hver eneste, der tror på dig. Og jeg beder dig om, at din Helligånd vil inspirere os til at leve og handle efter din vilje. Giv os en lyst til at tjene dig. Og så fyld os med den her begejstring over, at du
af egen fri vilje gennemførte den her frelsesplan. Amen. I må have en rigtig dejlig dag. Hej hej.